Ludvig og Silje. Jeg kunne godt tænke mig at snakke lidt mere om det, der skete tidligere i dag. Ja. Og øh, jeg kunne faktisk godt tænke mig, at vi også beder lidt om hjælp for alle de gode børn, vi har her, som ved en hel masse om følelser. Er det okay med jer? Ja. I IVK forstår vi empati med andre, som det at kunne forstå deres følelser, især deres behov, de behov, der ligger bag enhver handling. Og vi kan styrke vores evne til empati, ved at rette opmærksomhed mod netop behovene. Fordi det er det fælles menneskelige. Det er det, alle mennesker har det fælles. Det er der, vi forstår hinanden. Og det kan hjælpe os i vores konflikthåndtering, så vi kan håndtere konflikterne, mens konflikterne er små. Og få skabt en fredskultur i skolen og forebygge mobning og klikkedannelse. Nogle gange, når man har været uenig, og man står og føler, at den anden ikke rigtig har lyttet, så kan det være en rigtig god idé at spørge nogle andre børn om, hvordan det kunne have været på en anden måde, så det havde været bedre for jer begge to. Og sådan, så I måske kan bruge det en anden gang, hvis der skulle ske noget lignende. Er det okay med jer, at vi bruger lidt tid på det? Ja. Nu lader så er det jer, der skal på banen. Nu får Ludvig Silje lov til at sidde og slappe i dag. Der var jo en hel del drenge med i den der leg der, hvor Silje blev holdt i morges. Så nu tænker vi tilbage ud, hvor øh, Silje øh, er med i en leg, tror drengene, og bliver holdt fast. Fordi du blev faktisk også sur på et tidspunkt, lød det? Mm. Ja. Fordi Silje råbte af dig? Ja. Godt, så er det den, vi holder fast i. Det er Silje. Det er Siljes hjerte. Hvad for nogle følelser havde hun derude, da hun blev holdt fast? At hun blev lidt ked af det. Ja, ked af det. Ked af det. Ja. Bjørk? At hun ikke følte sig tryg. Så det kan vi kalde utryg. Mm. Ja. Den skriver jeg også lige i hendes hjerte. Utryg. Er du nu også lidt ked af det? Ked af det, ja. Vi fortsætter lige. Julie lige ved siden af. Sur. Sur også. Se, det her det var hendes følelser. Den kalder vi for F. Det var hendes følelse. Så er der også nogle behov, hun kan skrive herover. Hvad havde hun brug for? Sådan det hun ikke gør Hun vil hellere bare have sådan lidt roligt. Nå, hun vil hellere noget andet. Hun vil nok gerne have noget ro. Er ro. Lige lytter til. Det skriver vi også lige på herovre. Hun vil gerne lyttes til. Det vil hun da gerne. Hvad kunne hun mere have brug for, når hun står der og bliver holdt fast? Selina? Hvis det ikke var sket, så havde hun meget med sine venner og var glad. Ja, må jeg gætte, Selina? At hun havde brug for noget venskab? Ja, den skriver jeg også lige på. Silje, dine venner har gættet på nogle følelser. De gætter på, at du var ked af det. At du følte dig utryg. At du blev sur og urolig og bange. Du sidder og nikker. Kan du ikke genkende til det? Okay. Så gav din kammerater også på, at det du faktisk havde brug for, det var noget ro. Og noget med, at du vil gerne blive lyttet til. Du havde brug for venskab, og brug for hjælp. Var det sådan, du også selv havde det, Silje? Ja. Og øh, Ludvig bliver faktisk også lidt sur, fordi Silje begynder at råbe. Og han ville lige noget andet, og han har faktisk ikke lige tid til at lytte lige der. Hvad for nogle følelser havde Ludvig? Det er der mange, der gerne vil byde ind på. Lukas? Sure. han var sur. Ked af det. Det vi også på som en følelse. Wow, Silje? rasende. Der er sket mange ting ind i Ludvigs hjerte. Havde han brug for at blive taget hensyn til? Ja. Bestemme. Den skriver jeg lige herover, når det er behov. Så skulle jeg nok over til en eller anden og blive lyttet til. Ja. Stresset og irriteret. Ludvig, nu får du lov, at du har siddet og vente længe. Jeg ved ikke, om man kan kalde det ked af det. Nej. Men... Hvad, hvad ville du kalde det, hvis du selv skulle have svaret? Det ved jeg faktisk ikke. Nej, okay. Men hvis du tænker tilbage på situationen, så følte du dig ikke sådan umiddelbart ked af det? Nej. Nej, okay. Men det er jo også okay, Ludvig. Du skal jo ikke have haft de her følelser. Det er jo bare det, dine venner gætter på, at du har haft. Men jeg havde i hvert fald brug for at blive taget hensyn til. Ja. Og, øhm, og faktisk allermest af mm. bestemt Så at den er kommet nummer 1, det passer faktisk meget godt. Mm. Ja. Så kan du genkende til sur og rasende og irriteret. Yeah. Ja. Ja, og behovene bestemme selv og blive taget hensyn til og måske få noget hjælp. Det, der jo egentlig skete, det var jo noget med at blive holdt fast. Og det var noget med at råbe. Ja. Hvis vi skal have opfyldt nogle af de behov med at bestemme selv, blive taget hensyn til og få noget hjælp. Og Silje skal have opfyldt sine behov om noget ro og blive lyttet til og noget venskab og noget hjælp. Hvad skal der så ske her? Lytte til hinanden. Ja. Lytte. Hvordan kunne det her komme til at ende på en måde, som føltes godt for dem begge to? Hvad vil du tro, der skulle til her, for at det her det kom til at ende godt? Venskab sammen. Ja, hvordan har man venskab sammen? Når man leger godt sammen. Så... Ja, så det er noget med at lege. Vi tager lige nogle forslag, og så spørger vi Ludvig Silje om lidt, hvad der skulle til for dem, for at det var ind på en anden måde. Malte, du har siddet inde i længe. Øh, de kunne tale sammen, og... og så kan de lytte til hinanden. Og en voksen med. Kan jeg skrive hjælp fra voksen? Er det det, du mener? Ja. ja. Hjælp fra voksen. Når du siger her, det der med at tale sammen, hvad kunne man for eksempel sige til hinanden? Man kunne sige, skal vi være venner igen? Skal vi være venner igen? Tak om frikvarteret, ja. Ja, så man kan blive gode venner igen. Så det er faktisk også det med at lytte og med at tale sammen. Jeres kammerater foreslår, at når man er her, hvor man holder hinanden fast, og råber og løber væk, og er i tvivl om, er vi egentlig med i lejen, jeg ikke, eller er hun med i lejen, så altså, er det noget med at lytte til hinanden. Og mm. øh, lege og tale sammen, hjælp fra en voksen, og så vise, at man er venner. Ludvig hvad tænker du om de her ting? Det der hjælp fra en voksen og tale sammen og lytte. Ja. Men jeg ved, jeg fik ikke helt hørt, hvad det der lege hang sammen og noget af det, man kunne sige til hinanden var, skulle vi ikke prøve at lege sammen? Så hvis man stiller spørgsmål, så har den anden chancen for at sige, jamen jeg vil ikke lege den her leg. Giver det så mening? Så kan det, det, så så kan vi, så kan det jo gå op, at man bliver uvenner igen, om hvad man skal lege. Det kan man sagtens, ja. Silje, hvad tænker du, at der skulle til? Altså, man kunne godt lige gå hen, og, og spørge, hvad der var galt, og hvad om du vil det her eller ikke. Ja, så det der med at tale sammen og lytte, det er faktisk også noget med, at man spørger hinanden om noget. Det er ikke kun at sige, hold op, lad være, stop. Jeg Jamen, det kan. Silje, hvordan har du det? Øhm, det der ude i frikvitteren havde jeg det ikke så godt, nu har jeg det. Okay. Ludvig, hvordan har du det? Jeg har det fint nok, hvis vi får opfyldt alle de behov, der Behov for at bestemme selv. Ja. Og blive lyttet til. Og blive lyttet til. Ja. ja. Og tror jeg lige, at jeg får lyst til at lave sådan en stor, fin en her, for så kan det være, at der var nogle flere, der kom ud på den gode måde, i stedet for på den der kedelige måde.